Ja, det skal lave. Vi skal lave alle de her. Vi skal lave alle streger. Lidt flere. Ja, det bliver svært at køre rundt om. Nu har I fået det her to gange. Hvad gør vi på næste pandekage? Ja, Mathias, du mangler 0. Han mangler 1. Han mangler 0. Der er ingenting. Jeg bare rive rundt med stykker. Det er en miske. Ja. Det er store, man. Smager det godt? Hvis det er tørstig. Ja. Det er frisk. Ja, så er det gør. Velbekomme. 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 Ej, kan du lytte den? Der er en fugl, bedste. Nej. Der er en fugl. Ikke noget igen. Yeah.